Se, hvad Sofie og Olivia har fundet i Bilka. Først har Sofie fundet deres populære pufffilter, der kan glød til huden. Næste, de finder det Techniques Intense Lash Mascara og deres Contour Sculpt & Conceal. Efter har de fundet Techniques flotte læbeolier og deres Nude Lip Liner. Jeg kan ikke vente til at se det look, pigerne skal lave med produkterne.